Eccentrisk chin-up, det vil sige, at du hopper op eller tager en stol, skammel, whatever, for at komme op i toppen af positionen. Og derfra, når du er deroppe, så arbejder du med eccentrisk muskelarbejde. Det vil sige, at du sænker dig ned imod tyngdekraften og kæmper med at holde den vej. Så hvis du har bedre, hvis du føler dig mere tryg ved at tage en skammel eller lignende og komme op, så gør du det. Ellers så herfra under ringene, så hopper du op, og så forsøger du at holde positionen i toppen lidt, og så sænker du dig stille og roligt nedad.